vil gerne fortælle, at vi er blevet ambassadører. Okay. Ja. Hvad går det ud på? Vi skal spille med sådan en bold. Og så skal vi have mange mikrofoner, så mange som muligt, til at gøre noget. Hvorfor er det vigtigt at gøre noget, Tine? Fordi ellers får man ikke noget med søvn, og det sjove, det går af en, og man kan ikke lege, og man kan ikke lave noget, når der ikke er nogen, der gider at gøre noget. Så I har simpelthen fået nogle idéer til, hvad man kan gøre? Ja. Hvad kan man så gøre for at røre sig? Man kan gøre alt muligt. Nu trækker vi ud. Man kan lege, man kan gå, man kan gøre alt muligt. Og kaste på sådan en bold, så skal vi gøre nogle ting. Og så skal vi have den her. Og hvis den lander på 12, så skal vi gøre det i 12 minutter. Og hvis den lander på 6, så skal vi gøre det i 6 minutter. Der er også noget, man skal lave brystsvømning. Hvordan gør man det i 12 minutter her, Hans? Så man da bare sådan her. Og så går det i 12 minutter. Okay. Men han lander på 12 minutter. Jamen, tillykke med det. Det er helt vildt så stærkt, man bliver at lave motion. Ja.